Hej alle sammen, og velkommen til et nyt afsnit af Naturfreak. I dag der skal vi lave en hyggelig aktivitet, som man kan sidde med indenfor. Man kan også gøre, som jeg har gjort i dag, og trække udenfor. Sidde og nyde solen og fuglene, der kvider, imens man sidder og hygger sig med de her to aktiviteter. Til den ene aktivitet her, der skal man bruge en pind af en eller anden art. Nu har jeg valgt sådan lidt kraftig en her, men man kan sådan set også bare gå ud i skoven og finde en pind. Så skal man bruge lidt snor, en møtrik, nogle skruer, og ja, det er sådan, og så ja, en tøjklemme. Den er meget vigtig. Det er sådan det, vi skal bruge til den ene aktivitet, og det er simpelthen en krabbefiskestang, vi skal lave. Og en krabbefiskestang, den kan man jo gøre meget enkelt bare med snor og en tøjklemme, men jeg laver en lidt udvidet version i dag. Sådan man kan få lov at bruge lidt ekstra tid på det, og det er meget sjovt at sidde og nørkle med, når man nu har tiden til det. Det andet, jeg vil vise jer, det er det, man kalder en ruse. En ruse, det er jo et fiskeredskab, man kan bruge til at fange små fisk i. Vi skal bruge sådan en flaske her, så skal vi bruge noget fiskeline, og så skal vi bruge lidt sten, som vi kan se her. Så det er egentlig det, men jeg vil lægge ud med at lave krabbefiskestangen her. Og det første, vi skal have gjort, det er, at vi skal have lavet et lille hak her hele vejen rundt her, hvor vi kan montere linen. Så det vil jeg gøre nu. Godt. Nu har vi fået lavet det lille hak her i pinden. Og jeg vil så montere min snor her. Og grunden til at lave det her lille hak, det er simpelthen for at holde snoren fast på pinden, så den ikke glider af. Så jeg finder lige enden på snoren her, og så får vi den bundet på her. Og man kan gøre det på mange måder, og binde mange forskellige former for knude. Jeg kan godt lide at binde en knude, som spænder lidt ind på sig selv. Så det jeg gør her, det er, at jeg, som I kan se her, så trækker jeg snoren op her. Så lægger jeg den ned igen her. Så der kommer sådan et lille lykke her, og så kører jeg den egentlig ind omkring sig selv her nogle gange her. Sådan der, 3-4 gange eller sådan noget. Sådan der. Så spænder jeg her, og så kan I se, når jeg spænder her, så spænder den sådan set ind på sig selv. Det vil sige, at ligegyldigt hvor hårdt jeg trækker, så vil den simpelthen bare spænde hårdere og hårdere ind omkring det her. Så skal den nok blive siddende der. Så den kan man bruge. Og så kan man jo lige, hvis man vil gøre det rigtig fint, så kan man lige skære af det her. Det var toppen her. Så vil jeg egentlig lave hernede på selve skaftet her, der vil jeg lave en holder til al min fiskeline her, fordi jeg har en del fiskeline her. Så jeg vil faktisk sætte to skruer i her, og så har man et sted, hvor man ligesom kan vikle sin line omkring. Så der vil jeg starte med den lille spidse syl her, og så vil jeg egentlig finde et par steder, hvor jeg tænker, det giver god mening. Så tager jeg min skrue her, den første skrue her, og så skruer jeg simpelthen den stille og roligt ned i her. Og man skal ikke skrue den helt i bund, fordi man skal have noget at vikle sin snor omkring. Så derfor så lader jeg den lige sidde sådan her, som I kan se her. Så tager jeg min anden skrue her, sætter i her. Og så skruer jeg den ellers bare i. Sådan. Så har jeg simpelthen mine to små holdere til min fiskeline her. Og så er det sådan set bare vikle den på her. Så lader vi lige et stykke være her til sidst. Man kan eventuelt lige gøre det, at man lige kører linen ind bagved her. Så den lige bliver holdt på plads her. Sådan der. Så har man sin krabbefiskestang med al sin line på her. Vi har enden af snoren her. Og så skal vi egentlig have monteret tøjklemmen, som I kan se her, og møtrikken. Man behøver ikke at bruge den, men
det der kan være en fordel med sådan en møtrik, det er, at den vejer lidt, så det er nemmere at få sin tøjklemme med muslin, eller hvad man nu har på, ned til krabberne. Så jeg vil lige montere den her møtrik her, og det kan man egentlig gøre på, igen, på mange måder. Men jeg kan godt lide, at man kan justere på den, og man også kan tage den af igen, hvis man vil det. Så det nemmeste, det er egentlig næsten bare putte den igennem her, på den her måde her. Træk den ned over sig selv her, sådan her, og så træk til her. Så har man egentlig sin møtrik monteret her på snoren. Og den hjælper jo simpelthen til lige, at det hele synker ned, og at tøjklemmen kommer derned, hvor krabberne er. Så skal vi have monteret den her på snoren, og der stikker den. Der plejer på en tøjklemme. De fleste tøjklemmer har lige sådan en metal ting her, og den er helt perfekt lige at montere i her. Og igen, så trækker jeg et snor op her. Jeg lægger den ned igen, sådan her, så jeg får en lille lykke her. Og så kører jeg den igennem her 1, 2, 3, 4 gange. Strammer til, og så trækker jeg ned her. Så har man simpelthen sin krabbefiskestang her. Som I kan se, nu lægger jeg lige flasken over her. Vi har vores pind her med al fiskelinen på. Vi har vores møtrik og vores lille tøjklemme her, hvor man kan montere en musling. Man kan eventuelt tage nogle blåmuslinger, dem kan man typisk finde ved stensætning og sådan noget. Det næste, jeg vil vise jer nu, det er, hvordan vi laver rusen her. Rusen er jo sådan et meget gammelt, klassisk fiskeredskab, som vi har brugt siden stenalderen nærmest. Og man kan lave det på mange måder, men det her, det er sådan et meget sjovt lille redskab, som man kan få mange gode oplevelser ud af. Det gode ved det her er, at man fanger fiskene levende, det vil sige, at man kan få dem ud af den her bagefter, sætte dem i en spand og jagtage dem, og så kan man efterfølgende sætte dem ud igen nu. Det første, jeg gør her, det er, at jeg tager heroppe i toppen, der kan I se, der er ligesom sådan lige en kant her. Så jeg forsøger egentlig meget forsigtigt at lige få prikket hul her. Sådan. Og så følger jeg egentlig bare nogenlunde den linje, der er hele vejen rundt her. Sådan der. Så har vi de her to dele her. Og så det, man egentlig gør nu, det er, at man vender den her på hovedet faktisk. Og så presser man den lige ind i flasken igen her. Sådan her. Så som I kan se, nu har vi faktisk allerede rusen klar her. Fiskene, de svømmer jo ind her. Og så kan de faktisk ikke finde ud af at svømme ud igen. Så på den måde, så kan man fange sådan nogle småfisk. Men altså, man kan jo ikke fange større fisk, end det, der kan svømme igennem hullet der. Så det er småfisk, men det er også meget hyggeligt. Det, man lige kan gøre for at sikre den her oppe i toppen, det er, at man lige prikker et par huller her. Jeg vil lige passe på, at jeg ikke stikker mig i fingrene her. Så tager vi lidt fiskeline. Stikker vi simpelthen lige igennem hullerne her. Og så binder vi ligesom før en knude. Og som vi kan se, så fik vi monteret den her fast heroppe i toppen nu. Nu sidder den fuldstændig, som den skal. Så skal man selvfølgelig have lavet et lille hul hernede. Man skal egentlig ikke lave et hul, men man skal lave en lille lem, kan man sige, som man kan tage det ud, man nu får ind i fælden. Men det fungerer egentlig fint det her. Som I kan se, nu kan jeg åbne min fælde her, og den lukker i lige så snart jeg slipper her. Så fiskene kan ikke svømme ud af lemmen, men jeg kan få dem ud, når jeg vil. Her i fælden her. Så, og det er selvfølgelig også her, man kan putte noget mading ind. Sådan at der er et eller andet, der udsender lidt duftstoffer, som fiskene bliver tiltrukket af. Og så svømmer de altså ind den her. Så det, man lige kan gøre her også, for at få den her til at ligge fast nede på bunden, det er, at man fylder nogle sten i. Man kan med fordel lige tage sådan en omgang sten her. Fylde dem ind i fælden. Og så har man den altså, så synker den altså lidt hurtigt. Så
kommer den ned og ligge på den måde dernede på bunden. Det sidste jeg egentlig lige vil gøre her, det er at jeg vil montere det fiskeline jeg havde her, det resterende her, her i toppen, sådan at man kan sænke den ned og man har styr på den. Man kan lige tage sin kniv og skære det overskydende af her. Og så har man egentlig sin fælde her. Og så skal man jo bare have fyldt et eller andet ind i fælden. Det kan man jo gøre via lemmer her. Og så fordele stenene sådan her. Når man så firer den ned, så er det simpelthen lige en fordel at fordele stenene sådan her, at man kan fire den nogenlunde lige ned, så det kommer ned og ligger på bunden på den måde der. Som I kan se her. Simpelthen fire den ned. Og så skal den egentlig bare have lov at ligge noget tid. Jo længere tid man lader den ligge, jo større er chancen for, at der går noget i den jo. Man skal selvfølgelig huske at holde øje med den. Det er synd, at der står fisk i den, hvis ikke man får den tjekket. Så man skal huske at tjekke den hele tiden. Og så kan man jo så kan man kigge på de småfisk og de smådyr, man nu måtte have fanget i fælden. Men en rigtig hyggelig beskæftigelse, og jeg håber, at I har lyst til at prøve at lave sådan en. Dagens mission. Det er jo, at som I nok kan fornemme, at I skal lave et fiskeredskab. Det behøver ikke være en krabbefiskestang eller en ruse som den her. I kan sådan set lave lige, hvad I har lyst til. Men en eller anden form for fiskeredskab, og så må I meget gerne tage et billede af det fiskeredskab, I har lavet. Smid det op i kommentarsporet, og så har I jo muligheden for at vinde en præmie. Og som I jo har erfaret, så er der en præmie forbundet med at vinde en naturmission. Og i den her uge, så er præmien En super fed rygsæk her fra Danmarks Jægerforbund. Logo på her og en madkasse og drikkedunk. Dermed så kan I jo komme på en spændende naturmission. Rygsækken på ryggen, drikkedunken ned i med noget vand og noget saft og så en madkasse med. Og så har man jo altså muligheden for at komme afsted i lidt længere tid. Derudover så følger der en kasket med her fra med blive naturligvis her, og så har jeg sådan et par dissektionsplakater her. De er faktisk ret fede, for der kan man lære en masse om, hvordan man dissekerer en fisk, og i det her tilfælde er det en ørred, jeg tror det er en regnbue, og så en fasan her på den anden. Så det kan I altså vinde i den her uge, og det eneste I skal gøre, det er som sagt, tag et billede af, at I har lavet et fiskeredskab, for eksempel en ruse eller en krabbefiskestang, smid det op i kommentarsporet, og så er I jo altså med i konkurrencen. Så vi ses derude.